at Thomas Samurai er et rigtig, rigtig godt bud på en dejlig kompakt videorekorder, som kan klare de fleste opgaver. Den optager i Apples prores format og er super kompakt. Vi har et display, hvor vi betjener enheden, og der har vi også mulighed for at se, at der faktisk er hul igennem, og der kommer video ind. Der er ikke tale om en referenceskærm, men, men vi kan se, at der kommer video ind, og det er i orden. Samurai udmærker sig ved at have SD ind og ud. Det er sådan en mini SD-stik, og der følger i købet små konverterkabler øh, med, så man kan kan sætte på her, og så får man et stort SD-stik ud, som vi kender dem. Øh, og øh, er ved, at den er batteridrevet, og øh, der medfølger også to batterier, som er standardtyper, man kan få de, de fleste steder jeg mener det her faktisk er Sonys øh, batteriformat. De klikker man lige bag på på enheden her, og der kan så sidde to batterier. Når det ene batteri er tomt, så tager det andet over. På tilbehørssiden er der også en konverter på vej, som kan monteres under batteriet, så man for eksempel kan få et HDMI signal ind. Så kan man montere man altså en lille konverter under batteriet, som går fra HDMI til sd øh, en af de ting, som gør samuraien specielt speciel i forhold til dens lillebror Ninja, som kun har HDMI-input, det er, at den også kan bruges som afvikler. Den kan simpelthen afspille klip også. Så øh, hvis du har brug for en afspiller, kunne det her også være en mulighed ovenkøbet med en indbygget skærm. I æsken får du et stykke samurai ProRes videorecorder med to batterier, diverse kabeltilbehør, lader til batterierne, og ikke mindst en virkelig dejlig detalje. Man får også den her fine docking station, som man kan tilslutte øh, harddisk-modulerne direkte til sin øh, computer. Og der er både FireWire og USB 3.0 engang på den her. Der er også en strømforsyning til dockingstationen. Og det vil sige, at det er en lynhurtig måde at få lavet professionelle optagelser i den bedst tænkelige kvalitet, med en kompakt enhed, som ikke kræver en ekstern strøm. Øh, alt leveret i en transportæske, som er lige til at tage med på farten. Der er ikke mange andre produkter, der har et tilsvarende set. Ring til os, hvis du vil vide mere om videorekordere. Vi har alle sammen tilgængelige i vores showrooms, hvor du kan råde og lege med dem.